Canizares i stedet for Bojo. Nando spiller med nummer 6 i midterfors. En, synes jeg, regulær overraskelse. Det er ud fra nummer 9, Ulrik Petersen, der spiller i stedet for den løbestærke Morten Bisbjerg, der kom frem. Og så er det Laudrup alene med Lars Høgh. 4 OB på jagt. Puttagenio, og den fortsætter. Alfonso på højrekanten. Og Michel, der havde overtaget anførerværet efter Sanchez, som altså er indkaldt til militæret. Men hvad med det? Så Johnny Hansen, den lige ud til Alfonso. Godt set reagerer Lars Høgh. De klarer sig gennem de første 90 minutter. Godt forsøg, det er kanonbrag fra Carsten Hemmingsen. Han har lavet nogle utroligt. Igen Laudrup. Og så der afleveringen til Alfonso. Inde på midten ligger Puttagenio. Han kommer der. Og fantastisk redning af Lars Høgh. Det er utroligt reageret. Tjatteri, og det bliver altså til Martin Vasquez. Jeg kan godt slå af Martin Vasquez. De spillede det var alle tre ind mod midten. Frontløberne hos OB, men chancen opstår måske der. Den kommer til Carsten Hemmingsen. En stor mulighed for Fynboerne. Godt mål. Laudrup igen. Og det er ellers noget, der ligner meget nogle af de situationer, vi også har set længere frem, mener han. Der skal satses elegant Laudrup der. Og hvad med den aflevering? Og med vi skal... Og nogle smutture. Tæt på... Og straffespark, tror jeg. Den i scenen til om og siger nej, han gør ikke. Han siger fortsæt. Hvordan man så ender siger det på. Jesper Hjort. Og mulighed er der. Ulrik Petersen, og den er der. OB foran med 1-0. En fremragende kontraslå der, og pludselig så står de som stenforsvar. Bolden bærer Malkorta. Det er Ulrik Petersen, og det er meget køligt at beherske af en 20-årig gut over Canizares. 1-0 til vitaminmæssigt hos OB'erne. Ingen tvivl om det. Jamen, vi skal... Han kan ikke rigtig komme til derinde mellem vi skal... Og så kommer Kigge der sammen med Lars Høgh. Og igen eminent målvandsspil fra Høgh. Sand på den direkte vej. Hvem bremser ham? Ingen gør det. Hvad er OB? Høgh gør Lars Høgh. Det gør han da. Det er godt Lars Høgh. Der stod Hemmingsen, tror jeg det var, foran. Ja. Kigge igen. På spaceretur. Kigge. Og det er Lars Høgh. Og så et langt udspark Lars Høgh. Michael Schönberg. Stadigvæk Michael Schönberg. Og så skal den ind i feltet. Og det kommer den der. Jesper Hjort har muligheden igen. Ja! OB er videre. Tror godt, jeg kan se Morten Bisgaard har der mulighed. 1,5 minutter over tiden. Og Morten Bisgaard. Og 2-0 til OB. Det er fuldstændig utroligt det her. 50.000 spanier rundt her tager sig døde ude på tilskuerpladserne, og vi kan dårligt op på luft på vores nede over det her. Vi har set fremragende af Fynboerne. 1 minut og 30 sekunder over tiden. Morten Bisgaard, mine damer og herrer. Og slutfløjtet har lyttet fra Staffordja, den italienske dommer. Valdano kan godt skynde sig ned og gemme sig ned i katakomberne under Bernabeu. Pullerne flyver ud over på tilskuerpladserne.